Hans Slot kalder vi jo det område og de bygninger, vi er ved at lede efter nu. Og det er efter reformationen, så overgår det til kongen. Tidligere var det Viborg biskop, som ejede stedet herude. Og så bor der en lensmand herude, der tager mod afgifter af bønderne for den jord, de har lejet af kongen. Så der har været fyldt med bygninger herude. Vi ved heroppe bagved os, der har ligget et meget stort hus i to etager, som van Pogewitz han bygger om, så derfor hedder det Frans Pogewitz hus. Og over på den anden side, parallelt med, der har ligget Knud Gyldenstiernes hus. Rykker vi længere herned, det man kan også godt se, at terrænet falder lidt, så er der altså nogle andre bygninger eller bygningskomplekser. Vi står lige her ved bryghuset, og her om bag ved os, der kan man lige ane den store bageovn, der har bagt brød til alle de folk, der boede herude på borgen. Og herovre bag ved skiltet derinde, der ligger stegerset, altså køkkenet, det store borgerkøkken, og bagved der lå borgerstuen, hvor alle de folk, der arbejder, de spiste og sad og snakkede inde i den gamle borgerstue.